Perroner så hullet som pløjemarker. Tidens Tegn har sendt en udsendelse om transport og tilgængelighed den 24. oktober. Et filmhold følger vores unge døvblinde medlem Jackie med offentlig transport på vej til arbejde for at se, hvordan han klarer det. Og der er mange udfordringer. Også FDDB's FU-medlem Birgit Larsen fortæller i udsendelsen om alle de forhindringer, man møder som døvblind. Der er for eksempel perroner så hullede som pløjemarker. Det er hverdagskost, når man går med hvid stok. Klik på overskriften. Vi linker videre til Tidens Tegns egen hjemmeside, hvor man kan gense indslaget. Du kan læse en tekstversion af indslaget her på FDDB's hjemmeside.